Methylphenidat er det aktive stof i Ritalin. Methylphenidat er en svag base og dermed basiske egenskaber. Methylphenidat er samtidig ikke polær, som er vigtigt for Ritalins funktion i hjernen, da Ritalin skal gå ind og blokere receptorer, og de receptorer er lavet af aminosyre, så når methylphenidat ikke er polær, så må de aminosyre heller ikke være polære. Methylphenidat går godt som lægemiddel, både fordi at det er hvidt, lugtfrit og krystallisk og dermed er god til en pille, men samtidig opfylder de også de strenge krav, der er for gode lægemidler i Rule of 5, da methylphenidat blandt andet har en molarmasse på 269,77 gram per mol og en log-P-værdi på 2,3, som passer rigtig godt ind i forhold til at være et rigtig godt lægemiddel. Methylphenidat har en ester som en af dens funktionelle grupper, som betyder, at methylphenidat kan donere lone pairs i hydrogenbindinger, og på den måde kan danne hydrogenbindinger, hvis den binder sammen med et stof, der har et H siddende på et O eller F. Methylphenidat har en stor nok elektronegativitet til at danne dipol-dipol-bindinger, og derfor udover van der Waals-kræfter og hydrogenbindinger den ene slags intermolekylære kræfter, der er. Methylphenidat har 2 chirale centre, og der er derfor 4 mulige stereoisomerier, hvor 2 af dem er D-trioer og L-trioer, som begge bliver brugt, selvom den ene er mere effektiv.